Når folk spørger, hvad jeg lever af, så plejer jeg at sige, jamen jeg køber nogle lærreder, så smager jeg noget maling på. Og samtidig så er jeg heldig at få mere for dem, end jeg har givet. Nemlig. Så det er grundprincippet i virksomheden. Så er man formodentlig et meget følsomt menneske. Så en af de ting, jeg har øvet mig meget på, det er, at der kan være 99, der kommer forbi ens udstilling og siger, hold nu op, hvor er det smukt. Det rører mig dybt i hjertet. Og så kan der være en eller anden mavesur mand, der stiller sig op og siger, må jeg godt sige min ærlige mening. Så plejer jeg at sige, smut du bare pomfrit. Det har du gjort allerede. Der var forført en fyr, som havde malet i sin fritid i lang tid, og som kommer forbi mit galleri, og så siger han, nu vil jeg til at leve af at male. Så nu har jeg sagt mit job op, og nu skal den bare have en over nakken. Så mødte jeg ham nogle tid efter, og så, som det høflige menneske, jeg prøver at være, så spørger jeg ham selvfølgelig, nå, hvordan går det? Får du solgt noget? Ja, siger han, det går sgu. Nu har jeg da fået solgt min bil og mine møbler, de her, og også fået bud på nu. Jeg har meget glæde af at donere til velgørende ting, vil jeg lige sige, at give nogle af sine kunstværker til nogle gode ting, det er i hvert fald, jeg har været meget med til at løfte kendskabet til det, jeg laver. Så det kan jeg kun anbefale, man kunne sige, at med ord, så var der ingen grund for at male. Tre dage, hvor regnen siler ned. Tre dage, så ved du nok besked. Tre dage, og uden hjælp fra oven. I går, i dag og i morgen. Der er tre dage, jeg allerhelst vil glemme. Tre dage, der slet ikke laver hjemme. Men det nytter ikke noget at forsage. For disse tre dage vender altid tilbage. Så vil du nok beskede tre dage uden hjælp fra oven i går, i dag og i morgen. That's the best.
your kicks on Route 66. Well, it winds from Chicago to LA. More than 2,000 miles on the way. Get your kicks on Route 66. Now you could go to St. Louis, Joplin, Missouri, Oklahoma City looks mighty pretty. You will see Amarillo, Caraway, New Mexico, Frankston, Arizona, don't forget Bellona, Kingston, Frenchtown, San Bernardino. Won't you get hip to that mighty tip when you take that California trip? Get your kicks on Route 66. Let the horn blow. Erfaring både med at male og undervise. Så hvis nogen af dem
Da jeg synes, at hun maler rigtig godt, så kan jeg være, at jeg kan få noget undervisning af Magnete. Og jeg ved, Sibelle, hun udstiller inde i København, i Store Kongensgade, hos en, der hedder Claus C. Så der kan man også beundre hendes værker, som både er maleri og skulptur. Ja, så kommer der lige kun. Og så er det jo sådan så, at det er jer, der bestemmer, hvem der skal gå videre til finalen der med times tid. Og det gørs ved, at I skal give jeres bifald, og den, der får højt bifald af de to, har vundet første sæt her. Så vi siger først, hvis I bælte, hvem synes, at hendes maleri er det bedste? Agnetes billede er det bedste. Ja. Vi snakker, så vil vi lige, så vil dommerpanelet, som er Lisa og jeg, vi vil lige trække tilbage 20 sekunder, og så kommer vi ved roteringen. Jo, men det er altid meget sjovt at høre, hvad de tænker, og hvad deres arbejdsgang er, og det andet. Men det er et enigt dommerpanel. Sibelle går videre i konkurrencen! Yeah! Tillykke! Kom så, Lise. Hvad står der der? Løb på dig. Ja. Snedronningen! Og lige snudt så tid! Ja. Nå, snedronningen! Mod hende? Ja. Nå nej, det var isdronningen, jeg var gift med. Fahilo har været gift med en kold jomfru, siger han. Nej, der var faktisk gang i den. Der var gang i den kold jomfru. Ja, er I parat? Så stiller I. 1, 2, 3, nu! Ja. Og det er altid spændende at se, hvordan folk starter. Fahilo er gamle plankeværksmaler, så der kommer bare noget på med sammen. Vi maler for alt her. Så kan du gå og hjælpe Jesper lidt her, hvis du synes, du er færdig. Altså. Og Fahilo er jo en kærlig sjæl, så jeg ved, at i alle hans billeder kommer der et eller to små hjerter. Han er også en rigtig kunstner, ikke? Møj beskidt. Hvad siger du? Jamen altså, jeg er jo fascineret af dem begge to også, fordi jeg maler selv og står nede på stand 23. Og jeg vil sige, at jordforbindelsens farve, den er rød. Og kærlighedens farve, den er både grøn og lyserød. Og ja, der er en del af genrefarverne i det, så jeg synes, at de er gode. Så jeg hæver på begge to i fællesskab her sammen med alle de andre. Super. God analyse af sin farvelyse. Og man kan se Jesper over i det abstrakte. Man skal passe på, at ingen har været for meget. Det skal være bag på et tidspunkt. Det
svært ikke at sætte ham i bås. Måske er der lidt jorden over det, sådan lidt. Nå ja, det er det. Ja, og god eftermiddag. Bare for sjov, ikke? Kom så, Jesper. Nu skal der ske noget. Ja. Ja. 3 minutter. Jesper er gået i tænkeboks. Hvad med et glas rødvin? Jesper, kan det... Altså... På lærred, eller hvad? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Slut! Ja. Godt, Marie! Jo! Så skal vi jo igen lige have en tilkendegivelse fra jer om, hvad I synes. Vi starter med Per Hillo. Hvem synes, at Per Hillos maleri skal gå videre til finalen? Ja, det var godt nok et flot bifald. Og så hvem synes, at Jesper skal gå videre til finalen? Dommerne vil lige trække sig tilbage. 10 sekunder, så er vi med ind. Dommerne er fuldt enige. Vi har udpeget Jesper Hillo til at gå videre til finalen. Jesper Hillo. Og udkårer vinderen. Og der er kolde pils der hos mig bagefter. Der er kolde pils. Ja. Og som sagt, de får bare 10 minutter til at lave et maleri. Og så kommer der et emne. Og de har en pose, som vi dykker ned i, så der er ingen, der kender emnerne. Heller ikke duellanterne. Og kludret i navne denne gang, så har vi til højre Per Hillo! Og til venstre Sibille Tvermos! Og så skal Lis lige trække et emne i postkassen. Spinning. Ja, hvad er der dernede? Den flyvende kuffert. Den flydende, flyvende kuffert. Og så får I... Så tager Lis, du tager lige tid. Så vi tæller ned. 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Han er nervøs. Ja, det præger. Og det er jo, men han er ellers helt professionel, så han plejer at kunne klare det. Og han er helt nu er der fuldt land på. Ja, så. Ja. Der lugter dejligt af maling heroppe. Hvad tilskuerne siger. Vi har en her. En lille tilskuer. Hvad siger du? Det ved hun ikke. Et eller andet. Synes du det? Hun synes det er flot. Hun synes det er flot. Det er rigtig spændende. Det er også seriøst. Altså, hver gang man deltager i nogle konkurrencer, så vil man jo gerne vinde. Og det vil vores to kunstnere også. Men altså, heldigvis kom Per. Han var knockoutet lige her i starten. Sibille retter med et venstre hook, men han er på benet igen. Ja. Thank you.
arbejdet professionelt i mange år, og laver lidt af hver. Han skriver poesi, og han laver lidt skulptur, og jeg tror, at han har, jeg ved ikke om han har, jeg tror, at dronningen har fået en skulptur af ham i øjeblikket, og hans billeder er omkring 10, 20, 30.000 kroner. Så det, han laver her, det bliver overdraget mere fedt. Hvad man se, nu er jeg i gang med en kuffert. Den skal nok komme til at flyve på et eller andet tidspunkt. Ja. Se bil, det går godt nok derudad nu. Og der er 3 minutter tilbage. Kom hjertet! 20 sekunder! Ja, så må vi bruge fingrene lige. 10 sekunder! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Nu! Stop! Super flot! Hvad siger så? Ja. Stor hånd. Ja, så nu skal vi give hver kunstner et eller andet bifald, og jeg tror vi starter med pigerne. Ja, og det er Sibille. Og hvis I synes Sibille skal vinde, så skal I give hende et stort bifald. Hvis I synes, at Per Hilo skal vinde, så giver I ham et stort, stort bifald nu. Og så vil de to dommere, som er Lisa og jeg, vi tager lige en diskussion her i 10 sekunder, og så vender vi tilbage. Det har været utroligt svært. Og vi har diskuteret og diskuteret. Og vi har selvfølgelig hørt, hvad I gav bifald. Og vi er nået frem til, at årets Art Battle Super Stjerne er Sibille! Og Per Hilum lige i rumpen som en også superstjerne. Tak fordi I kom. Det har været dejligt at lave det her arrangement. Tak. Thank you.